Hölle. Okay. Ja. Ja. Hvilken band skal vi have? Jo. Nej, nu må det sgu være. Ja, random sæt på det rigtige fede. Ja, det er det. Ja. Det er det. Så lad os bare se på det. Okay, ja, det er den ikke lyse. Gå nu væk. Fuck, man, det er legendarisk knæder, man. Fuck, hvor ondt. Nej! Og doftøjer. Den ser fuld ud. Knæet her! Skal jeg give dig knæskade, skal jeg? Kom, hans knæ! Det flyver fandme! Den rammer sgu rimelig godt! Hjælp! Det ser faktisk sjovt ud. Hey! Hvor kom det forfra? Nej! Kom det for? For ikke det? Giv Shaik knæet! Kom nu, Shaik vil gerne have knæet! Jo, Shaik vil gerne have knæet! Gå nu væk, Pete! For helvede! Nej! Nej! Sådan! Ui, det er sådan, det er ikke bravet. Åh, jeg er ikke det. Jo! Du får blive for hot, det der. Skal jeg love for? Nej, det var... Ja, faktisk. Stor man, som er